Ved I hvad derude? Derude i Danmark, altså. Jeg der skal se den her film, ikke? Det er mig og Victor. Det er ikke jer. Det er mig og Victor, der er herude, altså. Det er ikke jer. Så I skal bare følge med os to gennem den her dejlige gamle by. En tur i eventyrets land. Det bliver en fucking fed oplevelse, mand. I skal bare komme her. 10 ud af 10. Ja, lige præcis. Lige præcis. Hvordan vi i Italien, mand. Det er lige meget.